Kunstnergaden Rørhamsgade er fyldt med kunst og inspiration. Der er malerier, puder, keramik og glas, og du kan gå på opdagelse og opdage kunstens verden. Men vi gæster også kunstforeninger, og her i oktober 2025 kan du gå på opdagelse i en større udstilling. Vi udstiller i Skovlunde Kulturhus med Ballerup Kunstforening. Der er 50 kunstværker på kunstudstillingen, og du kan gå på opdagelse i en farverig verden. Hver kunstner har flere værker med på kunstudstillingen. Du kan opleve kunsten i farver. Du kan gå på opdagelse og finde motiver i billederne, og du kan se og mærke stemningen af kunstnerisk energi. Dyk derfor ind i udstillingens univers af kunsten i farver, og opdag det maleri, du tænder på, imens du går rundt og oplever de forskellige udtryk, som hver kunstner hver især har ladet sig udtrykke her på udstillingen, som vises i Ballerup Kunstforening i oktober 2025. Nogle værker er figurative, andre er malet med fantasi. Der vil være abstraktioner, der vil være billeder, du kan gå på opdagelse i, som er skabt af former og kompositioner. Kunstnergaden Rørhamsgade er en gade i København, der har åbent fælles den første søndag hver måned fra 12 til 16. Du kan læse mere om kunstnerne fra Rørhamsgade på rørhamsgade.com, som er vores fælles hjemmeside. Vi glæder os rigtig meget til at inspirere dig med vores smukke kunstudstillinger og kunst til boligen. Så kig forbi vores udstillinger, så kvitterer vi med en farverig verden. På gensyn